startede med at spørge, hvad jeres forventninger var. Så kan jeg jo så passe og spørge om, hvad har I fået ud af det? Det der med at være tværfaglig og møde hinanden på kryds og tværs, det er enormt godt og enormt givende. Fordi man kan give noget og bidrage med noget, som de andre ikke kan, og de andre kan bidrage noget, og så får man sådan den bedste løsning. Jamen, det har været så godt. Det har virkelig været rigtig, rigtig hyggeligt også for os. Og vi har mødt alle mulige nye mennesker, og som man også kan se, folk møder os. Folk, de ikke kendte før, så det har været super godt. Jeg synes, det har været rigtig sjovt også, at der har været noget for børnene, fordi mange tager deres børn med herud først på dagen, så de har også kunne hygge sig med det. Det har i hvert fald oplevet at have været en succes. For os har det været super fedt at kunne få noget ud i livet, som vi faktisk sådan har siddet med teoretisk og arbejdet med. Altså, fordi bag det her, der er der jo noget teori, som vi faktisk omkring deltagelse og alle sådan nogle ting, som vi har haft om i vores undervisning. Og så kunne føre det ud i livet og sådan se, hvordan det sådan helt lavpraktisk faktisk kan fungere. Jeg synes, det har været virkelig fedt at komme fra antropologi, som er meget traditionelt på mange måder med forelæsninger og sådan noget. Og så komme til noget, hvor der er meget mere gruppearbejde og meget mere sådan idégenerering. Det synes jeg var fedt at bruge. Jeg har aldrig været med for aktive læsegrupper, eller der er meget gruppearbejde. Men det er positivt, fordi det er en del af hele processen, og det er det. Imod det og kommet ind til os, som folk vi ikke kender sådan. Ej, er de her fra et fiskeholdbrug? Fuck, det er mega nice! Det går rigtig godt. Faktisk, folk har taget det til sig, og folk går rundt med de hatte og de ting, vi har sat på toiletterne. Det er fedt at se. Hvad får AU ud af, at I laver sådan her? Altså, hallo toiletter. Altså, det der med, at vi viser, at vores faglighed rent faktisk kan bruges til noget i praksis. Jeg synes, det er ret vigtigt generelt, at AU er repræsenteret herude. Målgruppen, som vi kan se, er jo folk som os, folk på vores alder. Det er studerende rigtig mange. Så jeg synes også, det er et godt udstillingsvindue, hvis I skal være der, hvor målgruppen er. Så må man også sige, at det er et kreativt, innovativt festival. Og det er også bare en ting, som AU lige nu satser rigtig meget på. Alt det her med iværksætteri og innovation og tværfaglighed, og hvordan kan vi skabe noget sammen? Aarhus er en universitetsby, og Northside er måske den største begivenhed i Aarhus. Så selvfølgelig skal universitetet og Northside arbejde mere sammen.